Ja, ja. Ja. Jeg er så gammel, jeg må gerne. Lad mig! Ikke noget! Der er lidt små problemer inden. Bare fortsæt, Claus! Hvorfor skal jeg være indblandet i det her? Nej, du skal ikke. Du skal bare gå din vej. Ja, vi kan af. Det er meget hurtigt. Hold på. For helvede, mand! Hvordan? Fuck, sidste gang jeg gjorde det der, var der fik... Jeg har det med det. Jeg vil gribe, hvis jeg får en. Nå, ja, Det var perfekt time, hvad så? jeg mangler fucking 2 magasin. Hvor er det godt? Det er fucking typisk. Hvad? Jeg ser sved. Du ser sved. Jeg ser sved. Jeg synes, du sagde, at du skulle skide. Det skal jeg også på et tidspunkt. Jeg føler faktisk, at det skal nu, vi snakker om det. Okay, vi har en blå, der bare løber op. Nej, Jimmy. Pileskoven. Ej, jeg små... Hvem er jeg? Bliver ved med at skide. Det er Jimmy. Nå. Fuck, det tager ham deroppe. Vi fik ham. Fuck, godt spillet det der. Ja, mand. Vi fik ham. Sådan. Står vi bare her. Tog sådan lidt duk.